dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert det her. Så, kom så. Og gæster. Det vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet op i det her. Ude at opdage verden. Goddag, jeg hedder Jan Oster, og jeg er murer, og jeg har arbejdet herude i den fynske landsby i mange år. Og i dag, der vil jeg vise jer, hvordan jeg reparerer et tavl. Nu står jeg her ved de tavl, jeg skal have repareret. Den vil jeg lige vise jer her. Det er de her to, og der kan I se, at alt det løse her, det skal hugges ud. Og der er jo ikke noget, der holder på det. Og så er der nogle tykke lag af kalk på, dem vil jeg også meget gerne have skravet af, så det kan holde i mange år. Men allerførst, så vil jeg lige vise jer en genial ting, synes jeg selv. Det er sådan nogle gamle julesække. Og det er nogle af de flinke folk, der er kommet med. De er nemlig rigtig gode til, når der skal dækkes ting af. For eksempel stenbroen her. Der vil vi helst ikke have en hel masse mørtel ned at ligge. Se, så kan man lige dække det af sådan der. Let og elegant. Sådan. Så vil jeg så skrave det løs af. Til det, der har jeg et rigtig godt redskab her. Det er faktisk en afbakningsspade. I stedet for, at man tager sådan en her, og så skraver. Nok se. Det får man betændelse i albuen af, ikke? Så bruger man den her. Afbakningsspaden her. Se, hvor let det går. I kan se, det skal være sådan helt ind til det her. Det er det her, der er stærkt. Det er det her, der holder. Men de tykke lag her, de skal af. Fordi det vil hele tiden blive ved med at slå fra. Men så har jeg det her vidunderredskab, afbakningsspaden her. Den kan også bruges til at slå det af med. Se. Der. Mange vil nok sige, jamen, hvorfor bruger han ikke en maskine eller vinkelsliver eller sådan noget der med nogle roterende stålbørster, men det skader kun murstenene. Og så har man ikke føling med det. Det her har man føling med. Og der kan alle altså være med. Se. Nogen vil måske mene, at det skulle have været sandblæst, men det er helt galt. Det så hugger jeg lige det her af, så vi kan få noget frisk mørtel i. Det er lige før, det er sjovt det her. Lige før. Men herinde, der kan I se, der sidder kalken, den gamle kalk, og den er jo stadigvæk lys og fint, den reflekterer jo lyset, ikke? Det her, det er der kommet plastikbinder i, det er jeg helt sikker på, for derfor så får den sådan en grå og trist farve. Hvis man gør sådan her, prøv at se her, der er forskel. Når jeg gør det på den gamle kalk, se! Det er det her, vi skal ind til. Det andet her, det skal bare af. Hårdt og brutalt. Se. Der. Den her, den er jeg nødt til at mure om. Men det kan også nemt lade sig gøre. Det her, det er jo forkert lavet, ikke? Fordi der har man smurt op på bindingsværket. Så danner der sig en revne der. Så når regnvandet det slår ind på her, så løber det ind af den revne her. Det vil sige, det skal laves ligesom det er lavet der. Man skal kunne se kanten af tømmeret. Så kommer det ikke ind, så er det lukket. Det her, det er lavet helt forkert.
Men det er meget almindeligt, at man gør sådan. Så skal vi lige have det her fra. Det er vigtigt at få det, alt det løs væk her. Så gør man lige det med en kost. For ellers så vil det nemlig ikke binde, så vil mørtlen ikke binde på det, hvis ikke det løser væk. Så er vi næsten klar til at bygge tavlet op igen. Skal lige vandes lidt. Her der bruger jeg kalkmørtel til at mure det i, fordi tavlet, det har de brugt kalkmørtel til at mure det op med. Og jeg bruger de ting, at man har brugt. Det er vigtigt. Ja, det næste jeg gør, det er lige at vande det. Og det kan man jo gøre med en kost med vand. Men altså, ja, jeg bruger sådan en her, sådan en havesprøjt her, den er altså genial. Hvis man lige kan da lige pumpe lidt luft i. Sådan, og så kan den justeres her. Og så får man vandet hen lige nøjagtigt, hvor man vil have det. Hverken mere eller mindre. Og så har jeg også sådan et her, jeg har lavet selv, men det er jo ikke nogen kunst at kunne det. Det er jo bare lige sådan et stykke hasselkæp og så et bræt. Det er altså også rigtig godt til formålet. Så kan man lige holde det inde på her. Det er jo nemt. Man kan også gøre sådan her, hvis man har lidt øvelse. Og altid fuge imod. Altså ikke starte herhen og så fuge den vej. Altid fuge imod. Vi kan se her. Sådan. Ligesom man bygger det op. Se. Det er slet ikke så svært. Jeg laver tusindvis af tavl. Men det er stadigvæk sjovt for mig. Jeg synes stadigvæk, det er sjovt. Sådan. Se, så skal jeg lige have en anden ske. Sådan en som den her, den er også god til lige at huske at lige bygge det her op. Prøv at se her. Det her, det er faktisk ret vigtigt også. Fordi når sådan et mørtellag, det bliver for tykt, så bliver det ikke stærkt. Så kan man forstærke det ved at komme sådan nogle teglstenstykker i. At man lige hugger af en mursten. Så lige tager, og der kommer murhammeren ind igen, fordi den er så god, den murhammer. Se. Så gør jeg lige sådan her. Sådan. Lige får det bygget op. Og så skal det jo ikke ud på tømmeret her. Det skal være sådan, at man, når man skærer, så skal man lige kunne se kanten af tømmeret. Så bliver det stærkt og holdbart. Se. Åh, der var lige en der. Så plejer jeg gerne at sige, at kan man lave et tavl, så kan man lave dem alle sammen. Selvom der ikke er to tavl, der er ens, men altså fremgangsmåden. Fremgangsmåden, det er det samme. Ja, og så er det vigtigt lige at få det fyldt godt ud. Og så skal man kunne se kanten der. Altid vigtigt. Det skal man gøre altid. Fordi det var nemt lige at gøre sådan her. Så lukker vi lige øjnene, ikke? Så var nemt at gøre sådan, ikke? Men det holder bare, ikke? Det revner fra, og så leder det vandet ind, og så forspringer det. Skulle vi gå hen og få noget vinter. Det er vigtigt også at få mørtlen godt ind, så der ikke opstår sådan nogle hulrum. Men der er det jo fint med det materiale her. Den mørtel, jeg bruger, sådan en kalkmørtel der, den er simpelthen bare så lækker. Meget det moderne mørtel der,
der kommer i siloer og sådan noget der. Det er sådan helt dødt. Det her, det er sådan helt plastisk. Men det vil I opdage, hvis I blander jer sådan en spandfuld. Hvor lækkert det er. Så. Så. Så er det bygget op hele vejen rundt. Så er jeg klar til at lave noget finish på tavlet der. Og det, jeg bruger, det er faktisk det samme som det der over. Det, jeg bruger til at reparere med og mure med, det er med 0,4 sand. Det her, det er med 0,2 sand. Og det er kvarts sand. Det må endelig ikke være strandsand. Fordi kornene der, de er jo helt runde. De er slæbet runde ned i havstokken, ikke? Og kvartsand, det har mere overflade. Og derved så bliver det også stærkere. Men nu vil jeg prøve at vise, hvordan at det skal foregå. Først så skal vi lige have vandet. Skal vi altid. Skal vi lige have luft i der. Der er lige nemt. Og det skal ikke sådan drive af vand. Sådan. Så vil jeg sige, at det er klart. Så tager jeg lige. Og det trækker man lige på med en ske. Sådan ganske tyndt lag. Det er også en af fiduserne. Jo tyndere lag, jo stærkere. Fordi hvis man kommer et tyk puslag på med kalkmørtel, det holder altså ikke så godt. På grund af, det kan fryse af. Men jo tyndere, jo stærkere bliver det. Jeg har sådan en tynd bog på. Så gør jeg det, at jeg lige holder skeen på skrå. Fordi hvis jeg holder den lige på, ikke, så vil jeg lave huller i fugen. Sådan der. Så lige diagonal over. Så, og med ganske let hånd. Så. Man skal lige kunne ane stenene. Så kan jeg lave kanten fin. Og igen så bruger jeg. Så skal jeg lige skære ind, så vi kan se kanten af tømmeren. Den kan vi snart uden af. Sådan. Og så går jeg lige med. Se. Og igen så er det sidder vigtigt lige at skære. Det kan man sådan set hele tiden. Det er ikke noget med det tør for hårdt op her. Altså selvfølgelig er det godt, at man står i skygge og arbejder med det. Fordi hvis solen er lige på, det er ikke så godt. Så tørrer det for hårdt. Så kan jeg lave afsluttende arbejde med sådan en kalkkost her. Så den eneste behandling, det skal have senere, når det er hvidtørt, det er, at det skal kalkes. Så er tavlen færdigt. Og der kan vi jo lige prøve at kigge over på det her, fordi sådan så det her ud for et kvarter siden. og det ser jo ikke ret godt ud. Det her, det er bare som det skal være. Det skal bare lige have 3 gange kalk, tynd kalkmælk. Så er det rigtig flot. Og kan I have det godt? Og jeg håber, I vil se med på flere af de små film.